Velkommen til fysikdebatten. Jeg sidder her med fysikeren Nanna og forskeren Sofie. I dag skal vi diskutere, om det er en god idé at indføre atomkraftværker, der bruger fusionsprocesser frem for fissionsprocesser. Men først vil jeg lige fortælle lidt om atomkraftværkets opbygning. I et atomkraftværks centrum er det radioaktive uran sig. Uran befinder sig i form som brændselsstave, og disse stave er beskyttet fra omgivelserne af et tykt lag beton. Omkring brændselsstavene flyder vand i et trykvandsreaktor, som gør, at dette vand står under tryk. Så får fissionsprocesserne trykket til at stige, og så vil vandet løbe igennem vandsystemet, som opvarmer og fordamper. Den anden mindre hyppige mulighed, der er kogevandsreaktor. Her får fissionsprocesserne vandet til at koge, hvorefter det kogende vand driver turbinen videre. Når damp kommer ind i turbinen, så drives den af dampen og dermed producerer elektricitet. Efter passagen igennem turbinen afkøler begge reaktortyper deres vand, typisk ved hjælp af kølevand fra en flod eller havet. Velkommen til jer, Sofie og Nanna. Nanna, vil du starte med at forklare den nuværende metode, vi bruger i atomkraftværker, der hedder fission? Fission er en proces, hvorved en atomkerne spaltes i to næsten lige store dele under frigørelsen af energi i en skala, der er millioner gange større end ved kemiske reaktioner som forbrænding eller eksplosion. Fission er en proces, som sker naturligt. Uran undergår konstant fission, det går dog langsomt. Det er årsagen til, at uran udsender stråling, og derfor er det et godt valg til kernekraft, hvor man kunstigt kan sætte fissionen i gang. Kan du uddybe processen mere? Måske give et eksempel? Ja, det kan jeg sagtens. Uran 235 er et godt udgangspunkt til denne proces. Hvis en fri neutron løber ind i en U-235 kerne, vil kernen absorbere neutronen. Det gør kernen ustabil, så den straks deler sig i to mindre stykker. I processen udsender den 2 eller 3 nye neutroner. Antallet afhænger af, hvordan kernen deler sig. Og hvor meget energi kommer der ud af sådan en proces? Et U-235 atom frigiver omkring 200 millioner elektronvolt. Det virker måske ikke af meget, men det er rigtig mange uranatomer i et halvt kilo uran. Faktisk var energien i 0,45 kilo uran, som man f.eks. bruger til at drive en atomubåd, til omkring 3,7 millioner liter benzin. Der kommer altså rigtig meget energi, og processen er meget mere effektiv, synes jeg. Det er jeg uenig i. Fissionen er ikke vejen frem. Det er fusion. Sofie, kan du forklare lidt om fusionsprocessen? Selve fusionsprocessen foregår ved en sammensmeltning af to lette stoffer, så de i stedet bliver til et tungt stof. Når atomkernerne smelter sammen, frigives der en stor mængde energi. Hvilke stoffer bruger man til fusion? Man bruger stofferne deuterium og tritium, som er to forskellige isotoper af hydrogen. Begge stoffer har en enkelt proton, ligesom normalt hydrogen, men antallet af neutroner er anderledes. Normalt består hydrogens atomkerne af en enkelt proton, men deuterium har 2 ekstra neutroner, og tritium har 3. Begge stoffer forekommer naturligt på jorden. Deuterium er mere almindeligt og kan udvindes af vand, mens tritium kun findes i meget små mængder og udvindes af grundstoffet lithium. Og hvordan skaber man processen i et kraftværk? Jamen for at få processen til at ske, så skal der være en stor mængde varme. Deuterium og tritium skal varmes til over 100 millioner grader, så elektronerne river sig løs. Kernen holdes alligevel sammen og bliver til en slags substans, der kaldes plasma. I plasmaet begynder stofferne at smelte sammen. Når stofferne smeltes sammen eller fusioneres, så det også kaldes, dannes et helt nyt stof. Da hvert stof har en proton, vil det nye stof derfor have 2 protoner, og derfor vil det nye stof automatisk blive helium, der er grundstof nummer 2. Fusion er en proces, der endnu ikke udføres rigtigt på jorden. I solen foregår der konstant fusion på grund af det høje tryk og den ekstremt høje temperatur. På jorden kan vi ikke skabe et lige så højt tryk, som der er ved solen, hvilket gør det problematisk at få kernerne til at smelte sammen. I fusionsprocessen er der 2 protoner, der smelter sammen, men da protoner normalt frastøder hinanden, er der nødt til at være et enormt højt tryk. Men i fremtiden kan det helt sikkert lade sig gøre.
Men fusion er måske ikke lige så farlig som fissionsprocessen, man bruger i dag. Men derfor er det ikke problemfrit at opføre fusionskraftværker. Det vil koste milliarder af kroner, og der er stadig mange tekniske vanskeligheder forbundet med fusion. Men hvis det lykkes for os mennesker, så vil det altså være en enorm effektiv form for kraftværk. Energien kan bruges til at producere elektricitet, og de store varmespild fra processen kan bruges til fjernvarme. Det vil kræve meget få ressourcer. For eksempel vil en dansker kunne få dækket et helt livs elforbrug ved hjælp af kun 25 gram lithium og 215 liter vand.